og velkommen til DK Gamers 2000. Nu vil vi bare chille lidt rundt. Og I må undskylde, hvis der bliver lidt stille i den her. Ja, vi chiller det bare lidt rundt. Den må jeg lige prøve. Nej, jeg vil gerne prøve det på selvmord. Eller Jonas, hvad med at gå hen til vores motor, eller med vores brandbil? Skal vi? Så lad os tage os derhen. Det er vores dejlige eksklusive vilkår. Har du sat den på hjemme? Nej, du kan se det. Den er derovre. Flyt den forkerte vej. Hvad? Hvad var oppe? Nå jo, det er rigtigt. Jo, jeg drikker selvfølgelig. Han drikker lidt sodavand. Meget. Vildt meget. Enormt meget. Så vi kan se, har vi springkugler. Sådan nogle, der springer. Og nu sprang vores også. Og politiet er efter os. Det er forkert. No. Finder du den lige? Ja, vi tager lige en bil. Hvorfor er der sådan en racerhjelm der? Skal vi? Okay, Må jeg køre? vi kan tage det rigtig svært. Jeg er med snart. Og Jonas starter racet, så tager jeg bagefter. Vi skal selvfølgelig have en Rose. Nå, den gjorde lige nogle dumme ting. Men hen til racerhjelm. Hen til racerhjelmen. Så er vi her. Nå, vi skal have en motorcykel. Jo, if you don't have a bike. Ja, cykel. Ja, motorcykel, det er det, de mener med det. Nej, de mener sgu da cykel, din idiot. Der er ikke nogen cykler. Skal vi ved? Her må jeg komme med en motorcykel? Undskyld, vi skændes. Men vi bliver nødt til hans cykel. Så vi skal lige have hans motor. Altså, Det må jeg meget, meget undskylde det her. nå, jeg var i gang med race i hvert fald. Jonas. Ja, det er en motorcykel. Ja, nu vil vi finde ud af det. Jonas. Ja, jeg kan godt lide, der står bike, når der er der skal stå motorcykel. Øj, må man gerne slå? Jeg har ikke nogen, jeg må ikke bruge pistolen. Hvad laver de? Dumme svin. Det ser ikke ud, som om det går så godt, hva'? Vi nakker dem alligevel. Er du sikker? Se der, er der allerede en. Ja, en. Ah! Men, en lortetaxa. Hey, taxi!
Oj, der kommer også en til. Og på plads. Hvorfor? Bare tryk virkelig. Nej, man kan ikke tage andre våben. Nej, men du kan slå. Ja, det kan man også med råd. Firkant, den ene side rundt den anden. Kom, jeg slår dig nu. Nej! Nej, det her skal man snyde. Sådan der. Og være dårlig, så er jeg vundet. Men den er helt anderledes end motorcykel. Superplads. Der var en brandbil. Jeg er jo bare mester til det her. Det var når du sagde, at motorcyklen var anderledes. Nej, den føltes bare anderledes lige i starten. Men jeg tror, det var dig, der var dårlig i starten. Ja, nu er jeg blevet... Ja, jeg har ikke kørt i motorcykel i lang tid. Jo, du har. Ej, jeg har ikke varmet op i motorcykel. Nej, men stadigvæk. Du kørte i sidste video, som man for 5 minutter siden. Ah! Er der en, der falder om eller sådan noget? Nej! Er man lige uheldig, eller er man hvad? Dårlig. Uheldig. Ikke? Er man lige uheldig, eller er man dårlig? Altså... Jeg er uheldig. Det er jeg. Jeg er rigtig uheldig. Sådan ham der. Der kan man være. Og som syvende. Det er helt godt. Nå. Brandbilen er tæt på her. Men så er det jo min tur. Jeg skulle godt tage bilen. Eller... Jo, men det er jo stadigvæk min tur. Ja. Så er det Jonas, der tager og kører lidt i brandbil. Skal vi fortælle nogle brænde, og så slukke dem bagefter? Det kan godt. Ja, så gør vi det. Jeg har fået en besked fra Terry. Må det er John Terry? Skud i en bil. Skud politibilen der. Kan granat der. Han skyder lige nogle folk. I næste video, der bliver det helt klart med brandbilen. Fordi vi har kun et minut tilbage af den her video. Nej, det har vi så ikke. Mindre. Ja, vi har mere end et minut. Nej. Hvordan kan det være, de hele tiden kommer efter mig? Vi har et halvt minut. Hvad fuck sker der for dem? Du må ikke køre i brandbilen.
brænde hele dagen lang. Ja, vi skal slukke de dumme brænde hele dagen lang. Vi slukker brænde her nu. Ja, fordi vi slukker brænde lige her. Brænde! Burger shot. Er det Burger King, eller hvad er det? Nu vil løven lige sige noget her. Hvad vil du sige, løv? Er det det, du vil sige? Nå, så bliver det. Det sidste, vi gør, det her. Og på os en burger. For vi er sultne. Nå, det tør ikke give os nogle burger. Bakke granater her. Men det var alt for nu. Vi ses.